Så kom vi igennem det. Ja, Hvordan har det er du det? super. Jeg kigger Det er lige på godt. det, men jeg tror ikke, det er noget. Du skal lige vente med at spise til bedøvelsen har lagt sig, så ikke du kommer til at bide dig selv i kinden eller i tungen. Og når du så kan spise igen, så skal det helst være kold og flydende kost, bare lige det første døgn. Og efterfølgende, så skal du bare sørge for at passe på, når det er, du indtager mad på operationssåret. Det er meget normalt, at du kan have smerter efter sådan en operation her, hvor du lige kan tage 2 Panodiler og 1 Ibuprofen. Hvis der kommer meget stærke smerter, så er du velkommen til at kontakte klinikken, så kan det være, at vi lige skal have udskrevet noget andet til dig, noget andet smertestillende. Det er også meget normalt, at du kommer til at hæve. Det vil aftage igen. Så det er vigtigt, at du i dag forholder dig helt i ro. Du må ikke dyrke noget fysisk aktivitet, egentlig bare slappe helt af, for at vi mindsker den her efterblødning, der kan forekomme. Når du skal sove, så er det rigtig, rigtig godt, at du lægger dit hoved lidt højere, og det er simpelthen for at lette på trykket på såret. Så skal vi også huske at passe på det her operationssår med en god mundhygiejne. Og det kan vi gøre ved, at jeg udleverer den her klorhexidin til dig, som du skal skylle munden med. Det skal du gøre 3 gange dagligt. Den går ind og renser operationssåret. Maks 2 uger ad gangen. Ja, maks 2 uger. Du skal huske at børste dine tænder. Du skal selvfølgelig passe på, at du ikke rammer operationssåret. Så der skal du lige være påpasselig, når du gør det. Du må ikke blande klorhexidinen eller tandpastaen sammen, så du skal lige vente hvis du starter med at børste dine tænder, skal du lige vente 2 timer, før du bruger den her klorhexidin, fordi tandpastaen går simpelthen ind og modvirker klorhexidinens virkning. Ja, rygning og alkohol er heller ikke noget, vi ser, at du gør. Det er ikke godt for helingen af såret. Og alkoholen går simpelthen ind og kan også give efterblødning. Så det er helst noget, vi ser, at du ikke gør. Så får du sådan en brochure med her, hvor der står det lidt bedre forklaret, eller går lidt mere i dybden med de ting, jeg har forklaret dig. Hvis du ikke kan huske, hvad det er, jeg har sagt, når det er, du kommer hjem. Så er der en klorhexidin og en tandbørste, en blød tandbørste og noget smertestillende, som du kan tage. Så skal du komme tilbage igen, når det er, at din sutur den skal fjernes. Bye bye.